Mor, hør nu her. Ja. Jamen, prøv at høre, jeg gider... Ja, fordi jeg synes ikke, I skal sponsorere et eller andet værelse til mig, for... Nej, men det skal I ikke. Jeg kan godt... Jeg kan selv... Jeg finder en lejer. Ja, jeg har slået op på boligportalen, som jeg sagde. Jeg kan sgu da godt vurdere, om folk er til at stole på. Nu må du stoppe. Jo. Mor, hold nu op med det der pis. Fordi jeg godt vil klare mig selv, og fordi jeg ikke har brug for det der. Godt, så tror jeg, vi forstår hinanden nogenlunde. Hvad var det? Jo, næste weekend. Jeg tror nok, der er en stor fest om fredagen, ja. Jamen, så må jeg tømme med. Ja. Jo, det kan da godt være, jeg kigger forbi. Ja. Jamen, så må I tage ind og besøge mig. Jeg er også travlt, så det på... Hallo? Er du stadig? Kan du høre mig? Här kommer jag till Gamabo. Hej. Hvad skal du? Jag kommer få titta på lägenheten. Nå, okay, ja. Du har set... Ja, visst. Ja, på nettet, ja. Jamen, kom ind. De værelse er på den... Dernede... Ja, hvilke skoler er? Nej, det är bra, tack. Okay. Som sagt, så er det værelse herinde. Ja, det är väl ett fint litet kök här. Ja. Jeg tror, den er 55-56 kvadratmeter. Jeg ved ikke, hvad jeg skrev ind på boligportalen, men det her det bliver så fælles areal. Mhm. Vil du se de værelse? Vad mysigt. Det är ju du. Ham. Synes du, det er din af mig? Det kan godt være lidt. De værelser er herinde, og vi betaler huslejen en måned bagud. Ja, det er det her. Ja, det er så værelset. Hur är det med djur? Jeg kan forstå dig. Ja, katter, fåglar, hundar, du vet. Ruff, ruff. Nå, dyr? Nej, vi må ikke have dyr i lejligheden. Desværre ikke. Ja, men då får jag bara döda dem. Okay. Ja. Bor resten av familjen i lägenheten? Når min familie bor ikke her i lejligheden. Det er kun mig. Det stod også i annonsen. De är kanske döda. Nej, min familie er ikke død. Är du säker? Ja, det er jeg ret sikker på. Du har kanske pratat med mamman idag. Jo, det har jeg. Oh. Ja. Du har pratat med mor Bodil idag. Hur vet du att de lever? Hvordan ved jeg, om de... Ja, jag kan vara säker på att de lever. Det kan jeg da bare. Förbindelsen røg. Sagde hun nogensinde farvel? Har du stået og lyttet ved døren? Stod du og lyttede ved døren, inden du kom ind? Nå, hun sa aldrig farvel. Er det her en joke eller sådan noget? Kanske hjärtat har slutat fungera. Hvad er det, du står og antyder? Hon ligger kanske med brutit nacken någonstans i Karlslunde. Hvad? Står du til fest på mig? Utan hjälp och en hund som ylar vid sidan. Och ambulansen som kanske kommer 2 minuter för sent. Hvorfor siger du det her? Hvad siger du, min mor døde, hva'? Med fin utsikt. Vil du lige have mig undskyld et øjeblik? Tag den nu.
Hej mor. Hej. Hvad laver du? Hvor? Ja. Ja. Okay. Jamen, forbindelsen bliver på afbrudt, tror jeg. Er du okay? Okay. Nej, ja. Nej, men jeg troede bare, at jeg vil bare sige hej. Eller, jeg farvel. Ja. Godt. Hej. Hej. Hallo? Hallo? Hej. Henrik. Hej. Du må undskylde, at jeg sådan kommer dumpende, men jeg så din annonce, og jeg har bare let efter et værelse i 1000 år, så jeg kommer altså bare drønende. Jeg tænkte, om jeg kunne komme ind og kigge på et værelse. Ja, jamen, jo, jeg kommer Ja, tak.